Den folkekære skuespiller Helle Virkner er død. Hun blev 83 år. Som du ser, har vi undgået alle lurende farer. Helle Virkner havde sin første barndom i Ry ved Silkeborg. Hun debuterede som skuespiller i 1945 på Det Kongelige Teater i Sojastykket Parasitterne. Karrieren blev sat på pause i 9 år, da hun i 1959 skiftede skuespillet ud med Jens Otto Krag og rollen som ministerfrue og senere statsministerfrue. Helle Virkner blev gift 3 gange. Den sympatiske og distingverede kvinde satte et usletteligt aftryk på nogle af de største succeser i dansk tv- og filmhistorie. Jeg elsker også dig. Den sidste filmrolle blev i komedien Trækfugle fra 2001, hvor hun spillede sammen med Bodil Udsen og Lili Weiding. Jeg er ikke et barn, som man lokker. Det ved Gud, du er. Statsministerfruen skrev 3 erindringsbøger, hvoraf den ene, Hils fra mig og kongen, blev en bestseller. Der har været noget meget ved, og noget, som selvfølgelig ikke har været så nemt, men det er alligevel et levet liv. Helle Virkner døde syg af kræft i sit hjem i Gentofte, omgivet af sin nærmeste familie.